Morgen 0.b. I dag er det den 25. januar 2021, og årstiden er stadigvæk vinter. Herhjemme hos mig der er det lidt koldt og lidt frostvejr her til morgen. Det er det sikkert også hjemme hos jer. Men nu skal vi snakke om, hvad det er, I skal lave i hjemmeskole i dag. Det er der først, I skal. Det er, at I skal have det her hæfte med skolebøger. Det her hæfte. Jeg har jo lavet de to første sider, så I skal i gang med de næste to sider. Den her og den her. Og det første I skal, det er jo at læse bogstaverne og sige, hvilken lyd de har. Og hvis I kan, sætte dem sammen, sådan at I kan høre, hvad det er for et ord, der står T. Så herovre skal man tegne ordet, og T, det kunne for eksempel være et krus med T i, eller det kan være en tekande. Det kan også være et T-brev, som man tegner. Herovre skal I farvelægge ordet, altså konsonanten og vokalen. Her skal I skrive ordet, og hernede skal I finde ordet. Samme skal I gøre om på den næste side. Når I er færdige med det, så skal I have fat i multi. Og i multi, der skal I slå op på side 64 og på side 65. Heroppe, øverst oppe i den her firkant, hvor der står, hvad det er, man skal lave. Der står der, at man skal sortere efter størrelse og vægt. Lille og stor, og let og tung. En mus er lille, og elefanten er stor, siger hende, der er herovre. Herovre står der, at elefanten er større end musen. Og herovre ved let og tung, der står der, ham drengen, der står herovre, han har en lille papirklips i hånden og siger, den er let, og en, der står med skoletasken og siger, at den er tung. Måske er den fuld af bøger, så bliver den i hvert fald endnu tungere. Det, I skal i den første opgave her, det er, at I skal lægge tingene i rækkefølge og tegne dem. Den største, den mellemste og den mindste. Og I skal bruge multi, jeres penalhus og et viskelæder. Nederst, der skal I vælge, hvad I vil. Om I vil tegne dem i rækkefølge efter vægt, eller tegne dem i rækkefølge efter størrelse. En bog, et stykke papir, et viskelæder, og så en blyantspidser. Og det er efter størrelse og vægt i virkeligheden. Ikke også? Så I skal kigge på den her, og det skal I så tegne, når I har valgt, hvad I gør. På denne her side, der skal I farvelægge den største og den mindste i hver række. Hernede, der er der noget, der er let, en fjer og en mønt, og der skal I tegne nogle andre ting, der heller ikke vejer ret meget. Herover er der en sten og en bog, og her skal I tegne noget, som vejer mere, altså noget, der er tungt. Hernede er der to vægte. Og der skal I tegne noget på vægtskålene, sådan at det passer med, at man tegner noget, der er tungt i den, der er længst nede, og noget, der er let i den, der er øverst oppe. Og det skal I gøre ved dem begge to. Når I er færdige med det, så skal I finde nogle ting, som er lange, tunge, som er lette, korte, lille, store, og noget, hvor der er flest af noget, og noget, hvor der er færrest af noget. Altså, hvor der er mange, og hvor der er lidt. Og de ting skal I enten gemme, eller også så skal I tage billeder af det, fordi I kan både gøre det udenfor, og I kan gøre det indenfor. Og hvis det er sådan, at man går ud og finder nogle ting udenfor, så kan det godt være, at jeres farmor siger, ej, baby, jeg har altså ikke ret meget lyst til at få alle de der sten og blade, og
Jeg har ikke lyst til at få alle de der lange pinde og sådan noget med indenfor. Og så kan man tage billeder af det udenfor, når man har lagt det frem. Så kan man lægge det på terrassen eller fliser eller et eller andet sted, eller på græsset, og så tage billeder af det. Fordi I skal nemlig bruge det i morgen. Og hvis man gør det indenfor, så kan man jo lægge tingene fra, sådan at man har det liggende, og man kan se, jamen her der er det noget, der er langt, der er noget, der er kort, her er der noget, der er lille, og noget, der er stor, her er noget, der er let, og her er noget, der er tungt, og her er noget, hvor der er flest, og hvor der er færrest, altså hvor der er mange, og hvor der er få. Fordi I skal bruge det i morgen, og derfor er det vigtigt, at I ikke får det lagt væk igen. Så det er det, I skal i dag. Kan I have en rigtig god dag. Hej hej!